Det må vi ikke. Fy, skam, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man bade telefonen? Må man bide i en støvle? Må man tisse i klaveret? Må man sludre? Må man vrøvle? Må man vaske sig i kaffe og komme med mel i huen? Må man give grammofonen blæ på og tage mudder ind i... Se hvor dygtig jeg er. Ja, du er så dygtig til fingerstrik, Gert. Mens de kommer lidt. Han bliver lavet om til Spider-Man. Superman! Kan du få noget ro på, Michelle? Nej! Kan du få ro på, så kan du komme ud? Nej! Kan du? Det er hvad jeg kan. Hvor er du dygtig, Gert. Så flot. Det er så godt. Hvad er du gang i til? Jeg gør bare det samme som Gert. Kan du få ro på? Nej! Kan du få ro på, Michelle? Og så sagde vi, at vi skulle ud og købe et. Ja, det skulle vi. Jeg skulle bare have sådan nogle nye sko til mig selv. Jeg skulle have en ny kjole. Nej, det skal jeg ikke. Hvad er det for en grim mand, der ligger derinde? Nej, ham vil vi ikke have med. Han er ikke pæn. Nej, puha. Nej, ham vil vi ikke have. Og hvad kunne vi så lære af det, barn? Trives bedst med andre drenge, for han synes, de er sejst. Han trives bedst med andre drenge, for de leger bedre. Drengen kan lide at spille computer, og så er han altid så vild. Han trives bedst med andre drenge, for de leger bedre. Vi trives bedst med pædagoger, for vi synes, de er klogest. Vi trives bedst med pædagoger, for de ved bare bedre. Vi er gode pædagoger, og vi behandler alle børn lige. Vi trives bedst med pædagoger, for de ved bare bedre. De ved bare bedre. Og de ved bare bedre. Det må vi ikke. Fy, skam, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så?